Hej alle sammen. Hej alle sammen. Første gang jeg snakker i dag. Hej alle sammen og velkommen til den her vlog. I dag der er det fredag den 5. november 2021. Det er faktisk ret sjovt at tænke på, fordi at for et år siden, der var jeg flyttet ind i den her lejlighed. Så jeg har allerede boet her i over et år. Det er simpelthen for sindssygt. Og det har simpelthen været det bedste at bo her, ud over den der tosse. Men jeg har desværre også en lille sådan nederen nyhed. Og det er, at min udlejer, som ejer den her lejlighed. Hun vil gerne sælge lejligheden. Jeg har ikke lige råd til at købe den her, da den står til flere millioner, ikke? Jeg kommer i hvert fald til at bo i den i så lang tid som overhovedet muligt, og indtil den nye ejer ligesom får nøglen. Fordi ja, hvis der er nogen af jer, der ikke ved det, så bor jeg til leje i den her. Det er altså ikke en, jeg ejer. Og jeg har simpelthen elsket at bo, at det er seriøst den flotteste lejlighed, og jeg synes virkelig også sådan, at jeg har fået den indrettet sådan virkelig flot. Altså, jeg elsker sådan det her sted. Det gider jeg ikke snakke mere om, og jeg gider heller ikke få spørgsmål på det, fordi at jeg ved ikke noget. Lad lige være med at skrive til mig, hvor kan man købe den, fordi jeg gider ikke svare på noget af det. Jeg er fucking ked af det over, at jeg skal ud af den her lejlighed, fordi jeg vidste jo godt, at jeg ikke ville komme til at sidde i den for evigt, men bare det, at der er en tidsfrist på nu, og jeg vidste heller ikke, at det ville være så hurtigt. Altså sådan et år, det går virkelig hurtigt. Altså det har jeg bare fundet ud af. Og så har jeg også bare lyst til at sige, at i går, det var verdens bedste dag, jeg ved ikke. Kender I ikke det der, hvor jeg bare har nogle dage, hvor jeg lyder bare godt. I er bare glade, og det var en virkelig god dag i går. Det blev man sådan helt glad, og sådan i dag stod jeg bare op, og solen skinner, og det bliver også en mega god dag i dag. Jeg ved simpelthen ikke, om man kunne sige godmorgen, fordi klokken den er 11, men hold ud, jeg gør det alligevel. Godmorgen! Jeg vågnede for en time siden, men jeg har bare ligget i min seng sådan, og set lidt TikTokovic og sådan lidt. Men min mave rumler helt vildt meget, og i går købte jeg lige lidt mormad, så jeg tænker da bare, at vi skal til at lave noget morgenmad. Fuck. Jeg slog bare lige mine fingre virkelig hårdt ned i min opvaskemaskine. Jeg har faktisk altid et rent køkken. Altså, I ser det aldrig rodet. Det er ligesom, hver gang jeg laver noget, så rydder jeg op. Det burde alle mennesker gøre. Jeg vil rigtig gerne lave noget blødkogt æg, så jeg koger lige noget vand. Og så skal jeg lige til at riste nogle toastbrød. Så plejer jeg også altid lige at samle lidt pap herhjemme. Du skulle da ikke. Jeg synes også, den var lige lovligt lille. Så er der små æg. Det her er vitterligt det mest perfekte æg ever. Look at that. Og det her er det vitterligt den bedste salt her på Mare. Hvis du ikke har prøvet den endnu, så prøv den. Now it's time to brush my teeth. Jeg har faktisk begyndt at rense min hud hver morgen og aften. Og jeg plejer jo at bruge alt det her Noi skincare, som jeg faktisk også har lavet reklame for før. Men jeg har ikke mere af min rens, så nu tænker jeg bare lige at Carly scan. Bare så jeg lige får alt det der søvn snavs af mit ansigt. Men jeg vil faktisk gerne lige skrubbe min hud, fordi jeg føler lige, at jeg er lidt sådan grumpy, i hvert fald hernede. Det er også fordi, jeg skal ud senere i dag. Det er jo fredag. Og min veninde Mille, hun kommer faktisk på besøg. Hun har faktisk været med på kanalen en lille smule her, fordi sjovt nok har jeg altid vlogget, når hun har været her. Og jeg er blevet inviteret til sådan et event på Arch med et mærke, der hedder OW. Så der skal vi hen, og der har jeg så taget Mille med. Og inden da, der skal vi ud og spise. Så sådan, ja, vi skal gøre os lidt sådan luksus i aften. Det glæder mig faktisk til. Jeg elsker sådan der at dress mig op. Så jeg har lige en fyldt vasketøjskurv her. Og det betyder jo, at der skal vaskes tøj. Så vil jeg faktisk bare lige sortere det i farver og grader. Det er sådan noget, jeg slet ikke havde gjort, før jeg flyttede ud. Men nu har jeg også gjort det i et år. Så har jeg lige fået lagt en hvid vask over, og som I kan se, trænger det virkelig, de her ting. Nu er jeg lige kommet fresh out of shower. Så nu har jeg børstet mit hår med den her lækre Kala hårbørste, som jeg fik af min frisør faktisk. Artea, der hvor jeg får lavet mit hår, klippet det og så videre. Og klokken den er faktisk allerede 3. Altså det er helt sindssygt. De her dage, der er jeg totalt lazy, og jeg har det sådan lidt med nogle gange at få lidt skyldfølelse.
eller sådan dårlig samvittighed over, at jeg ikke får sådan sygt meget ud af min dag. Jeg ved heller ikke, om det har noget at gøre med, at vi skifter til vintertid, og det bare bliver mega hurtigt mørkt. Det er i hvert fald super nederen. Jeg er sådan en person, der virkelig godt kan mærke det der med, at det begynder at blive vinter og sådan noget. Og det er ikke fordi, altså, jeg elsker jul og hyggen ved det hele, men lige nu er det bare ikke jul, det er november. Man er stadigvæk præget af, at det sådan næsten lige har været sommer. Det er da i hvert fald 2 måneder siden, jeg gik rundt med sommertøj næsten, altså i september. Så det skal man bare lige vende sig til. Der er sådan nogle dage, så er der ikke sådan, så meget, jeg lige sådan skal lave. Efter jeg lige har gjort mig klar, så skal jeg faktisk sidde ved min computer og skrive noget mega spændende. Det, altså, jeg vil ikke irritere det. Jeg kan ikke sige noget om det endnu. Men I skal glæde jer. Jeg er i gang med noget mega fedt, og jeg skal snart til et mega vigtigt møde. Så jeg har faktisk lige lidt arbejde, jeg skal sidde og lave ved min computer. Arbejde, arbejde. Det er mega fedt, arbejde. Og min veninde Mille, hun kommer kl. 17.30, så jeg har lige lidt tid inden. Og så glæder jeg mig også bare til, at jeg skal gøre mig klar i aften. Fordi jeg skal til event og ud og spise, og det bliver bare mega fedt. Jeg har ikke nogen øjenbryn lige nu. Det er det, jeg skal til at lave. Men jeg sidder lige og ser YouTube. Jeg ser faktisk altid YouTube sådan i baggrunden, når jeg sidder og lægger makeup. Hvorfor vælger jeg at starte vloggen, når jeg skulle lave det her? Som I kan se, har jeg øjenbryn. De er bare ikke særlig sådan fyldige. Så det er det, jeg gør nu. Men i hvert fald, jeg kom sådan lige i tanke om sådan, jeg sidder altid og ser YouTube, når jeg lægger makeup. Det er i hvert fald størstedelen af sådan, hvornår jeg ser YouTube. Og så kom jeg til at tænke på sådan der, hvordan ser I mine videoer? Er det også, når I lægger makeup, er det bare sådan generelt? Er det kun lige, når der er en video, der er anbefalet? Eller har I sådan specifikke sådan ting, I gør-agtigt, når I ser YouTube? Det kan også være, at du ser YouTube lige inden du skal sove, eller lige når du står op. Hvis det er, så gå lige ned i kommentaren og skriv sådan, hvornår du ser mine YouTube-videoer for eksempel. Fordi det gad jeg faktisk godt sådan der at vide. For mit vedkommende, der er det altid, når jeg lægger makeup. Fordi det er der, jeg sådan har tiden til det. Jeg synes, det er mega hyggeligt. Også fordi lige nu, der er ikke noget reality-tv. Jeg har set alle afsnit af Robinson, og det kommer ud hver mandag. X on the Beach. X on the Beach, det er lige stoppet. Paradise, det kommer også altså kun ud tirsdag til torsdag, og det er fredag i dag. Nogen ved noget om Emilie Mæng. Det er også sluttet. Ikke fordi det er sådan en total reality, det er mere sådan dokumentar, men fuck, det var spændende. Virkelig. Hvis ikke I har set den, det er inde på Discovery Plus. Wow. Jeg glæder mig bare til på søndag, der kommer der Single Town, og det glæder jeg mig også seriøst til. Jeg har lige fået menstruation. Jeg vidste godt, det ville komme. Min livmor gør lidt ondt. Jeg ved ikke engang, hvad det her med. Det var bare noget, jeg kom i tanke om. Sådan, jeg har altid fået at vide, at jeg var meget positiv, ikke? Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det her. Jeg ved heller ikke, hvorfor jeg siger det. Jeg tror bare, det er sådan, også for at inspirere andre folk. Jeg har altid fået at vide, at jeg er meget positiv, og at jeg er en meget positiv person. Og det bunder i, at jeg sådan formentlig altid er glad, eller i hvert fald viser, jeg er glad. Og aldrig rigtig sådan brokker mig om ting. Og så her i dag, der gik jeg lige og sådan hørte noget, og så hende, der snakkede, hun, det var bare sådan, alt hun sagde, det var sådan, og det var bare lort, og så startede jeg der, og det var bare lort, og min studievejleder, hun var bare lort, og jeg har også bare lige snakket med en, der lige er gået ud af sin grundforløbsklasse, hvor hun var sådan, ej, min grundforløbsklasse, den var så lort, og sådan, og så tænkte jeg sådan, man hører det altid, folk de går og siger, at det ene er lort, og den ene natklub er lort, og ej, min første klasse på gym var bare fucked up, og jeg havde dem, og sådan noget. Også sådan folk, der gik i min egen klasse, da jeg gik på gym, der var der i hvert fald en person, der sådan altid var sådan der, åh, min klasse er fucking lort, og sådan. Og det her, det er vitterligt ikke for at være en pick-me-girl. Jeg ved godt, det godt kan lyde lidt sådan. Men jeg har vitterligt aldrig sagt sådan noget der. Det her, det er bare lort. Det her, det er bare lort. Og jeg tror, det handler om, at det er vigtigt sådan der at se de gode ting i ting. Det kan da godt være, at nogle gange, så er tingene ikke lige sådan der helt perfekte. Men jeg har altid gået efter det motto, der hedder, livet er vitterligt, hvad du gør det til. Altså sådan, tingene er, hvad du gør det til. Så sådan, hvis du kommer ind i en klasse, hvor du bare tænker, ej, fuck, den er lort. Så sådan, i stedet for at gå ud og bare sige det til alle, og bare sådan, ej, men jeg fucking går en lorteklasse, eller du ved, det er bare et eksempel. Så prøv bare sådan at se de gode ting, og sådan prøv at være lidt mere sådan, jeg har altid fået meget ros for, at jeg har været det her sådan lidt positive væsen. Og det er vitterligt ikke for at pusse min egen glorie, men det er sådan lidt, det er lidt en inspiration, måske. Tingene er bare meget nemmere, når man ikke i første øjenkast bare sådan der, ej fuck, jeg hader det her. Du har prøvet at give ting en chance. Sådan, jeg ved ikke, om nogen kan måske få en øjenåbner af det her, men sådan, altså, jeg får det i hvert fald dårligt, hvis jeg er sammen med mennesker, der seriøst brokker sig hele tiden og skal snakke negativt om andre steder, ting og sager. Altså sådan, jeg synes bare, det er irriterende at høre på. Og du ved, det er bare det der, når man bliver ved med at høre folk sige sådan nogle ting, så det er også som om, det påvirker en selv, til at man bliver sådan lidt nederen humør. Sidder jeg her og snakker alvorligt med et øjebryn, og det andet, det var overhovedet ikke lavet. Ved I hvad, jeg tror lige, jeg vender tilbage, når jeg lige er symmetrisk.
Jeg ved heller ikke helt, hvad jeg ville med det der. Jeg tror bare, at jeg ville sige til jer alle sammen, at det skal nok gå. Bare mit tip til livet, det er i hvert fald bare at tage det hele i en positiv tilgang. Fordi jeg føler også, at det man går og siger og udstråler, og sådan, det er sådan det lidt, man får igen. Så sådan, hvis man hele tiden går og siger alting bare lort, og sådan, så tror jeg også bare lidt, det er det, man får igen. Det handler også lidt om det der med, at man skal prøve at være med at manifestere de forkerte ting. Hvor man skulle lave en hel video om manifestations. Jeg var overhovedet ikke ekspert. Så I kan finde en masse videoer på YouTube omkring det. Og manifestations, det er ligesom, at du på en måde... Jeg ved godt, det lyder lidt sådan der hokus pokus, ikke? Men du på en måde takker universet for noget, der ikke er sket endnu, men du skal takke det, som om det er sket. Så jeg tror faktisk også lidt, at det er det, sådan, jeg for eksempel har gjort med at få den her lejlighed. Jeg gik altid og sagde, at jeg skal nok få en flot lejlighed ind i byen, selvom folk de var sådan lidt, ah. Men jeg var bare sådan, jeg troede bare på det. Altså sådan, jeg troede bare virkelig oprigtigt på det, og så skete det. Hvad? Men der er også nogle andre ting, som jeg går sådan lidt og manifesterer og takker universet for. Så jeg en TikTok, jeg ved godt. Ikke? Det er der, det starter. Jeg så en TikTok, der sagde til mig, at prøv at sige til universet, at hvis du inden for en uge ser en lyserød flamingo, du ved, bare sådan ser en i hvilken som helst sammenhæng, så er det et tegn, universet giver dig for, at dine manifestations, de går i opfyldning, eller sådan, at de er på vej. Og jeg ved ikke, om nogen af jer måske så min Instagram-story, men jeg lagde i hvert fald en story op, hvor at jeg sidder i min sofa. Jeg havde sat et eller andet random DR-program på, jeg havde fuldstændig glemt alt om den der lyserøde flamingo, altså fuldstændig, ikke? Og det var ikke, fordi man ser lyserøde flamingo overalt, altså det er ret sjældent, altså hvornår har du sidst set en? Og så det, der bare sker, det er, at jeg sådan, der er et eller andet, jeg sidder faktisk bare på min telefon og kigger ikke på fjernsyn. Nogle gange kan jeg bare godt have mit fjernsyn sådan er tændt. Og sådan, det er ikke, fordi der sker noget eller sådan noget der, men der er bare et eller andet i mig, der siger sådan, kig lige op-agtigt. Så jeg kigger op på min telefon og kigger hen på mit fjernsyn, som er tændt, og der er hundredvis af flamingoer. Du ved, det var så random. Altså, jeg var bare sådan, du ved, at jeg havde fuldstændig glemt alt om den der lyserøde flamingo. For det er også noget, du skal huske på. Det er sådan, du skal gå hele tiden og chase det. Det er sådan, I don't chase, I attract. Så sådan, hvis du har sagt et eller andet, så skal du altid bare sådan der let it go. Og så sådan glemme det lidt og sådan se, om der sker noget. Og det var det, der skete der, og det var så sindssygt. Altså sådan, jeg blev så overvældet, sådan jeg begyndte næsten at græde, fordi jeg bare var sådan der, hvad fuck er der sker? Det er sådan, nogle gange så kommer du ind, hvis du er meget sådan spirituel, så kommer du ind i de der ting, hvor du bare sådan der, okay, der er virkelig noget mellem himmel og jord. Og der sidder sikkert også rigtig mange derude og tænker, det der, det er et rent tilfældighed, at du så en lyserød flamingo. Men det tror jeg bare ikke på, så du kan sige, hvad du vil. Jeg tror på noget andet. Og det var lige præcis i den uge, det hele skete, og så da ugen var over, så har jeg ikke hørt om set eller noget som helst med flamingoer, altså siden da. Altså, det er virkelig, ja. Det synes jeg lige var lidt vildt. Det var lige en experience, jeg vil fortælle jer. Så det er også lidt det der med, hvis du går hele tiden og er negativ og sådan siger, at arm for helvede og så tror jeg også bare sådan, at det er det, man får igen. Så sådan, man skal huske ligesom at være positiv og sådan tænke sådan på det bedste-agtigt. Fordi så føler jeg også, det er sådan det, man får igen. Du får, hvad du giver-agtigt. Årets budskab. Nu har jeg i hvert fald lige lagt lidt makeup, og så ses vi lige om lidt igen. Okay guys, men den her video, den er altså også i samarbejde med HelloFresh. Og dem har jeg samarbejdet med i en del stykke tid nu, og det er fordi, at jeg simpelthen bare elsker konceptet. Hvis der er nogen, der sidder derude og ikke ved, hvad HelloFresh er, så er det altså den her virksomhed. Så kan man bare høre, at jeg har gået på Niels Brock, fordi at jeg vitterligt siger sådan, det er den her virksomhed, der... Det er i hvert fald den her virksomhed, som laver måltidskasser, som du får leveret hver uge med det antal retter, som du selv har valgt. Jeg synes i hvert fald, at HelloFresh det er perfekt til, hvis du lige er flyttet hjemmefra, ligesom mig. Man undervurderer virkelig det der med, at skulle finde på aftensmad hver aften. Eller frokost, for den sags skyld, for man kan også godt spise nogle her retter til frokost. Der er lige pludselig rigtig mange dage i ugen, når man skal finde aftensmad til alle dagene. Så her er HelloFresh bare en virkelig stor hjælp for mig i min hverdag. Fordi at jeg går ligesom ind på deres hjemmeside, og så ser jeg, hvilke forskellige retter de har. Og det er faktisk sådan, at de har 18 forskellige retter, du kan vælge mellem hver uge. Så kan du vælge om det skal være til 2 eller 4 personer. Jeg har så den til 2 personer, fordi nogle gange så laver jeg bare sådan lidt ekstra til dagen efter. Og ellers er det fordi, at jeg lige har en veninde eller min mor forbi. Der er også en masse vegetariske retter, så det kan man også trykke af. Der er også en masse, der ikke er vegetariske, hvor der altså også er kød i retterne. Og så kan du ligesom vælge, om du hellere vil have sådan lidt de klassiske retter, om du hellere mere til sådan børnevenlige retter, eller retter, der bare skal være hurtige at lave. Og jeg har så samlet en masse af de opskrifter, som jeg har fået i løbet af min tid, hvor jeg har samarbejdet med dem, fordi at jeg sindssygt gerne lige vil vise jer, hvilke der er mine absolut yndlingsretter. Det fede er, at de her retter kommer lidt igen, så sådan, når jeg skal ind og bestille til en ny uge, så er jeg bare sådan,
Jeg håber, at nogle af mine yndlingsretter er der. Mange af dem her, dem har jeg faktisk også filmet før i vlogs og på stories på Instagram osv. Men en ret, som seriøst er min yndlings, det er den her vietnamesisk inspirerede tacos. Der er så meget smag i dem her, de smager simpelthen så godt. Du får et billede af retten her, så står der alle dine ingredienser, farven på posen med ingredienserne i. Og hvis du vender den om, så er der altså step by step, hvordan du gør. Det er mega nemt. Og jeg har virkelig sådan fået mange færdigheder i et køkken efter det her. Igen, rigtig godt til, hvis du lige er flyttet hjemmefra, måske skal jeg lære at være i et køkken. En ret, som jeg også lavede her forleden, det er den her kylling yakitori. Og den smager seriøst så godt. En af mine yndlings er helt klart også den her svampepizza. Dog er jeg ikke så vild med svampe, så jeg bytter dem ud med de tomater, som man også får med. Det smager virkelig godt. Altså, wow. Citronaks, det er absolut også en af mine favoritretter. Jeg elsker, når der er aioli til. Altså, kartofler med aioli dip, det er det bedste. Og den her aioli, man får med her, det er seriøst den bedste aioli, jeg nogensinde har smagt. Hvidløgspaneret kylling smager også sindssygt godt. Og altså, sådan en her tallerken, den er væk. Jeg elsker den her ret. Og min sidste yndlingsret, det er altså den her sprød kylling. Den smager sindssygt godt. Du får lavet de her hjemmelavede fritter. Så får du sådan lidt snittet salat her. Og så de her sådan lidt chicken nuggets. Det var nogle af mine aller yndlingsretter, som jeg har haft her, imens jeg har fået HelloFresh. Så hvis nu at I sidder derude og skal kunne tænke jer at afprøve det her HelloFresh, så har jeg selvfølgelig en rabatkode til jer. Og min rabatkode til jer i den her måned, det er Louise's Aftensmad. Og den her rabatkode, den giver altså 30% på de første to måltidskasser, og dernæst 10% på din tredje og fjerde måltidskasse. Det vil sige, at du sparer helt op mod 725 kroner på mad, hvilket også er luksus, når man bor ude. Men klokken lige nu, den er altså blevet 4:15, og det er ved at være lidt mørkt, som vi måske også skal fornemme udenfor. Men snart så tager jeg faktisk til Paris med mine bedste veninder, Sille og Aya og Sara. Det bliver så fedt, og vi skal bare til Girls Trip to Paris. Det skal vi her senere i november, og jeg glæder mig sindssygt meget. Der kommer selvfølgelig vlogs derfra, så det skal I også glæde jer for. Jeg er sikker på, at det bliver en sjoveste tur. Ja, det er 4 overnatninger, og vi har lejet sådan en mega fed Airbnb lige ved Triumfbuen. Så vi glæder os sindssygt meget. Vi skal flyve her den 18. november, så det er faktisk lige om hjørnet. Ej, jeg kan slet ikke vente. Det skal I glæde jer til. Men nu vil jeg sidde og skrive på mit lille projekt, som jeg jo snakkede om, da jeg stod på badeværelset. Og så ses vi ellers bare, når jeg begynder at gøre mig lidt mere klar, når jeg skal ud i aften. Og det kan også godt være, at Mille er kommet til den tid. Okay, så jeg sidder lige og er i fuld gang med at skrive det, som jeg ikke er med at skrive. Og så ringede jeg lige på døren, og det var simpelthen min HelloFresh-mand, der kom og leverede min pakke. Som I kan se, så får man det i sådan nogle her papkasser. Så når man åbner dem, så er ens opskrifter her, og så er alle ens ingredienser hernede. Poserne og kølevarer. Hey guys, klokken den er 5:30 lige nu, og Mille hun er kommet. Hey, se hvor godt ud hun ser. From Shein. Jeg skal have den her tøj på, som er fra OW, som vi skal til event hos. Så jeg skal lige lægge sådan der fest makeup, og så skal vi faktisk ud og spise. Klokken på apropos. Det var det eneste sted, der havde flest. Ja, fuck, der var booket meget alle steder. Jeg overvejede faktisk, om du skulle lave min brød. Jeg synes, det gik meget godt. Synes du, jeg lavede dem flot? Ja, absolut. Åh, tak. Åh. Se, når jeg lige har fået glowet mig op. Se, nu står vi i den situation, at jeg drikker meget hurtigere end Louise. Fordi at jeg virkelig ikke kan multitaske. Og hvis jeg går med kvitter. Hvad for en af dine parfumer er bedst? Hvad for en bruger du selv? Narcisco. Vil I se, hvad for en jeg bruger? Jeg bruger intet bedre end den. Den er fra Normal, og den koster ikke særlig meget. Men trust me, den dufter bedre, end man lige tror. Jeg har kun fået komplimenter på den. Den dufter faktisk virkelig godt. Lu, jeg viser lige mit outfit. Okay. Min top er sådan her, og så har jeg jeans på, som er lange nok, og jeg er ret høj. Jeg er 1,74-75 på en god dag. Og så skal jeg have den her blazer på. Den har jeg stjålet fra min far, så den er dejlig oversize. Og main thing, ej, min læber er meget mørk. Det er støvlerne. I'm gonna wear boots. Og en pige, der er så høj, som jeg er, så de her er virkelig gode. Prøv at se, hvor lav hælen er. Så let's see the full outfit. Og som I kan se, så støvlerne, de ud over, eller bukserne er ud over støvlerne. Jeg håber, I kan lide det. Hvis I kan lide det, så giv videoen et like. Final look. Så pæn. Så nu er vi klar til at gå. Hvad for en jakke tager du på? Den der. And what shoes? Boots. And the bag? That's pretty. We are gonna get drunk. Jeg har virkelig aldrig lavet det her før, men jeg prøvede. I'm taking it down. Beyonce. Nu er vi kommet ind på restauranten, og jeg har bestilt mig en passion martini. Mille har bestilt en flaske vin. Og det er jo bare
til mig. Er du YouTuber? Ja, bare skal ikke have okay, bare en lille bitur. Hvorfor kan du ikke lide vin? Jeg drikker mig ikke lide vin. Skal lære det. Hvad så hvis en drenge skal invitere mig på vin? Tak. Og vi har valgt tapas her, så vi har fået en masse mærkeligt. Leverpostej og lidt rige og lidt cocktailpølse. Godt. Okay, nu 1-5 på, at du tager en bid af leverpostejen. Lad os lave den hver. Okay, 1-5. På dig først. Okay. 3-2-1-3. 3-2-1-5. 3-2-1-3. Du skal bare gøre det. Ja. Et træ på at... Hvad skal du sige? Ja. At du tager en bid af os. Okay, vi starter på 1-10. Altså, jeg kommer ikke til at gøre det. 3, 2, 1, 10. Jeg vidste, du ville sige 7. Jeg vidste, du ville sige 7. Det gør alle. 1-10. 3, 2, 1, 5. Ah. Okay, nu kører vi den ned 1-7. 3, 2, 1, 5. Er vi klar? 1-3. 3, 2, 1, 1. Jeg dør. Det ligner fucking skimmelsvamp. Ej, min. Ej. Det er det samme som nakkeost. Ej, det skulle bare ikke have sagt det der. Nu skal jeg spise godt til. Ikke mere, ikke mere. Godt. Nu er vi i taxaen, og vi er på vej til Nørregade. Vi skal til eventet om 40 minutter. Eller det er der, det starter. Nu står vi i køen til at komme ind. Og se, hvad vi har lige med. G7X. Hello. Amalie. Første gang på on the channel. Oh my god. Like, do the thumbs up if we should do a video together. Like video, hvis I gerne vil have en collab. Nu er vi inde på Arch. Hey guys, what's up? So it's the day after. Så lige nu der er det altså blevet lørdag den 6. november. Det er dagen efter, jeg fik ikke lige afsluttet vloggen i går, så det tænker jeg, at jeg bare vil gøre nu. Og ja, der gik mit kamera så død. Men jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med i den her vlog. Hvis I har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentaren og skriv... Hvad skal I skrive? Åh, det er altså lidt svært nogle gange at finde på. Gå ned i kommentaren og skriv Arch. Så ved jeg, at du har set hele vejen hertil, og så skal jeg nok love-reacte din kommentar. Og ja, så like den her video, hvis I gerne vil se et collab med Amalie Star. Men ja, jeg håber bare, at I får det godt, indtil vi ses i alle mine fremtidsvideoer. Hej!